fundamentet i et hvert godt parforhold, det består af fem ting. Først og fremmest forståelse, tillid, tryghed, respekt for hinanden og tilgivelse. Forståelse. Jamen, det får man ved, at man kommunikerer med hinanden. Og når man kommunikerer, så skal det ikke kun være et spørgsmål om at udveksle ord og holdninger, men virkelig at kunne forstå hinanden, så det giver mening. At det giver mening for begge parter, ikke kun for den ene. Tillid. Jamen, der skal være tillid, man skal kunne stole på hinanden. Med det, man nu oplever som tillidsvækkende tryghed. Man skal kunne føle sig tryg derhjemme, i sit hjem, med sin familie, med sin ægtefælle. Med det, man nu selv opfatter som tryghed. Og man skal give sin partner den tryghed, som partneren føler er trygt. Og det kan godt være anderledes. Det er en, man selv opfatter. Respekt for hinanden. Et respektfuldt farforhold. Og så tilgivelse. Vi dummer os hele tiden. Det kan ikke undgås. Og der skal vi kunne tilgive, ikke for vores partners skyld, men for vores egen skyld. Altså, man kan ikke lave fortiden om med tilgivelse, men man kan ændre sin fremtid ved hjælp af tilgivelse. Så det er fem vigtige grundelementer i et hvert godt parforhold. Hvis du vil have flere af den her slags videoer her, så er du velkommen til at abonnere på min YouTube-kanal. Og du er også velkommen til at dele den eller sende videre til dine venner, hvis du synes, den har været god. Tak skal du have.